Hej med dig, og velkommen til endnu en kort lille video. Den her video, den hedder Levende geder på dødearm. Nogle gange, så fungerer det hele bare. Så bliver der fanget gode fisk, der er god stemning, billedkvaliteten er fantastisk, og lyden er fantastisk. Den her gang var lyden forfærdelig. Min mikrofon og mit actionkamera valgte lige pludselig at stoppe med at samarbejde. Men her kommer der en video, og jeg håber, I synes, den er lige så hyggelig, som den var at optage. Tak fordi I kigger med. Jeg har lige fanget en fin arbor. Så var du to til billeder. Ja. Jeg kunne ikke lige kalde det op. Det var fint. Det var fint. Hammerfint. Den er god. Tog du den på det lille skal der? Eller lille arbor der? Ja. Det var lige der, jeg tænkte, nej, de er ikke med. Jeg har en her. Tang hen der. Skal jeg tage den op? Ja, ja. Hov, så har vi lige den der. Hvis du kan skubbe krogen nedad. Prøv at tage fat i den anden del af den. Nå, det kan godt være, du kan få afkroget fisk. Nej. Det kunne vi sådan der. Nå. Undskyld. Ja, det gør ikke noget. Det var ikke den største. Det var da egentlig en fin arbor at fange. Den endte jeg slet ikke at bruge som havn overhovedet. Nej, det gjorde jeg så umiddelbart heller ikke med en bil der, men... Men det virkede. Ja, den sag så vigtigt. Så for poks. Der var den. Det der sker her, det er, at jeg fanger en arbor. Jeg havde egentlig håbet på at fange en lille skalle, men arboren fungerer lige så fint. Det næste, der sker, det er, at min mikrofon og mit actionkamera stopper med at arbejde. Det kan jeg allerede høre nu. Jeg har skruet lidt ned for volumen, men det næste klip kommer til at være meget skingert. Og det beklager jeg, men lige om lidt, så kommer der fisk på skærmen, og så har vi glemt alt om lyd. Nå. Åh! Ja. Er du klar? Fisk. Og det er med YouTube bremser det hele. Den er okay, den her. Og den har heldigvis ikke sluppet. Oj. Sådan. Så jeg slår lige bøjlen over. Nå. Så var der lige kameraet her. Den er ikke færdig med at sprælle, den her. Det var krogen. Når man ser proppen gå under, er det altid en rigtig god idé at lave et hurtigt modhug. Fordi ellers, hvis fisken har avnen i munden alt for længe, så risikerer du, at den vender den og sluger den. Og så sidder krogen altså nede i mavesækken, i stedet for inde i kinden, ligesom her. Krogen smutter ud der, og så er vi klar til at sætte fisken ud. Perfekt. Jeg kan ikke se fisken. Hov. Nå, det var da en okay fisk. Fin fisk. Sådan.
Det var det sikkert. Bop. Så blev det lige taget en gede. Og lige deroverfor, der stopper fiskeriet. Men den blev taget lige her, så det var perfekt. Taget på et gammeldags flåde. Guide Select. Og kunne med en spirehjulet. Det er faktisk det gamle det her, men det virker fint. Med ægte YouTube bremser det hele.